Jeg er fra Bagnes. Brevkasse. Hej og velkommen til Profshoppen Web TV. Jeg hedder Nicolaj Damgaard, og ligesom Bagne, så får vi jo også spørgsmål fra kunder fra tid til anden. Og jeg har blandt andet fået en her, hvor der står: Hej Profshoppen. Hvordan kan det være, at min musikforretning kun har forstand på substrater, is, keyboards og harmonikaer? Hvorfor skal man til Tyskland for at finde nogen, der ved noget om synthesizer? Det er et godt spørgsmål, og ja, de folk, der har forstand på det, de bliver jo efterhånden fyret, og det har vi tænkt os at gøre noget ved i Profshoppen. Så vi allierer os jo simpelthen med de bedste af de bedste. Vi befinder os i Subsound Synth Studio i Midtjylland. Et af Danmarks måske bedste, flotteste og største samlinger af synthesizer. Her blandt en del analog, gamle, klassiske skønheder. Og ejeren er en enorm flink fyr. I øvrigt også charmerende, glimt i øjet, veltalende, kompetent, nem at snakke med. Til gengæld så er beskedenhed måske ikke hans stærke side, men som sagt, rigtig flink fyr. Og vi har fået lov at låne hans skønne lokaler. Og det har vi, fordi vi i dag skal kigge på hans lille ny. Han har nemlig fået et nyt medlem af familien. Og med lille ny mener vi lille ny. Så i dag, mine damer og herrer, skal vi kigge lidt på Rolands nye crossover synthesizer, JDXI. Jamen, er det så en rigtig synthesizer? Ja. Er det rhythm box? Ja. Jamen, den er jo lidt lille. Kan den overhovedet noget? Ja. Spiller der et rigtigt band? Mhm. Men er det så en rigtig musikinstrument? Ja. Eller er det bare legetøj? Ja, det er det faktisk også. Crossover synthesizer i Rolands terminologi betyder en blanding af digital og analog teknik. JDXI har fire engines, fire lydkilder, som den kan bruge. Den har to digitale synthesizer på 128 toners polyfoni. Den har naturligvis MC eller TR Groovebox. Med alt, hvad der kan kryve og gå af Roland klassiske trommelyde igennem de sidste 40-45 år. Og endelig, mine damer og herrer, som den analog eller anale, burde man sige, anale pølse i rosinenden, så har vi altså en fuldblods monofonisk analog synthesizer. Analog oscillator, analog filter. Som vi kender det fra TB303, SH101, for lige at tage de måske klassiske eksempler til den her genre. Men der er en perlerække af Roland analog synthesizer igennem tiden. Så det analog Roland er tilbage, og det er vi mange, der er glade for. De her fire engines, de deles så om en pattern sequencer. De har så at sige hver et track, hver et spor i den her sequencer. Så er der indbygget effekter. Fire effektmaskiner i sådan meget smart og meget gennemtænkt matrix-system, så man har mulighed for at route lidt forskellige ting til de forskellige spor. Delay, reverb, chorus, flanger, phaser, kompressor osv. Der er selvfølgelig en arpeggiator i, og så er der jo også sådan noget som det her. En fed vocoder, som vi også kan bruge, mine damer og herrer. Men lad os prøve at komme i gang med det, det handler om. Så lidt beats. Og der er det jo vigtigt lige at have det fede klunds på. Der har vi sådan noget som det her. Jeg har nogle real-time controller på JDXI, som jeg kan bruge til at påvirke lyden i forskellige retninger. Filter, envelopes osv. Effekter. Og det der med filter, der er altså et separat filter på hver trommelyd, og det betyder, at hvis jeg for eksempel vil have et klap på, et håndklap, hvis publikum ikke vil, så vil jeg sgu selv. Så kan jeg arbejde med filteret kun på, i det her tilfælde, klappet. Jeg kan også skrue lidt ned for den. Lige lidt bækken og lidt effekt.
Det kunne også være, at vi skulle arbejde lidt med filteret på en af synthesizerne. Og også være, vi skulle putte noget mere på. Den kan jeg arbejde videre med. Sæt noget delay på. Og det er sådan, det foregår med JDXI, kære venner. Det er lynhurtigt at komme fra en idé og sådan noget til et færdigt resultat. Og der findes meget mere på YouTube inden for den her kategori. Så tjek Rolands kanal ud. Jeg vil til gengæld bruge de næste minutter på at vise nogle måske lidt utraditionelle og lidt anderledes måder at bruge JDXI på. Vi kunne fx vælge en lidt anden musikstil. Lidt lounge, R&B stemning. Jeg har fundet et Yamaha DX elpiano. Det skal vi have på. Det kunne lyde sådan her. Og så en bas. Og så er det Roland, vi skal have en D50'er. Der skal altid en D50 på. Der er lidt 80-agtigt. Det kunne lyde sådan her. Igen, lynhurtigt at komme op med et eller andet fra et idé og fra en scratch, og så til noget, som lyder af et færdigt resultat. Lad os prøve endnu et eksempel. Jeg har fundet et TR-707 beat, altså en lydende fra TR-707. Og for de af jer, der kender jeres Roland trommemaskiner, så kan I godt huske, at den her 707, den havde ikke helt den samme kultværdi, som 808 og 909 havde, og den har bestemt heller ikke den samme vanvittige brugtpris. Men det lyder fedt, den har sin egen klang. Der fandtes en latin udgave af den, som havde konga og maracas og sådan noget. Det skal vi have lidt på af. Maracas. Bas. Godt høre, hvor det her det bærer hen af, ikke? Vocoder. Jeg elsker det her. Det er fantastisk. Men JDXI har også en anden funktion, og jeg har ikke set andre vise den her genre, eller den her side af JDXI, så det er jeg jo nødt til. Jeg mener nemlig, at JDXI er verdens mindste professionelle keyboard setup. Også i bandsammenhæng til de turnerende musikere. Vi ved alle sammen godt, hvor få penge der er i musikbranchen, og det kan være svært at få det hele til at løbe rundt. Men man får mere og mere for pengene. De koster mindre og mindre. Men plads kan også være et problem, og transportmuligheder. Så hvis orkester gerne vil ud og spille, men der er ikke rigtig mulighed og råd i budgettet til en varevogn eller trailer, jamen det skal sgu ikke være nogen hindring. Så ind i onkels gamle Ford Taunus stationcar, og så tager man sit lille Solson PA,
Guitaristerne har måske nogle Cube-forstærkere. Det behøver sådan set ikke være så voldsomt stort for at være vellydende og velydende. Det kunne være, at trommeslageren han havde et lille cocktail-sæt, eller måske noget V-drums. Det kunne også være, at han havde sådan en trakash-ting at sidde og hamre på. Keyboardmanden, jamen, han har bare sin JDX i. Den kan sgu være i en fjeldrev, eller i hvert fald i en rygsæk. Eller måske ude i handskerummet. I handskerummet på den her Ford Taunus. Ind med den. Og så skal der altså ikke mere til. Så er vi kørende. Og hvis man så vil skyde den af og tænke, jamen, keyboardman kunne godt tænke sig at have full-size tangenter, jamen, så er det jo sådan set ikke værre, end man lige prikker arrangøren på skulderen og siger, har du mulighed for, vores transportmuligheder er lidt begrænset, kan du ikke skaffe et eller andet MIDI-keyboard? Det er fuldstændig ligegyldigt, hvad det er. Den skal bare have et MIDI-out. Jeg har fundet en gammel Roland A30. MIDI-controller. Den siger altså ikke noget. Lydene kommer fra JDXI. Det er bare MIDI out, og så op i MIDI in, op i keyboardet. Og det betyder så, at jeg kan bladre i lidt forskellige lyde. Vi kan tage noget brass. For eksempel. Vi kunne også godt vende tilbage til strygerne, for eksempel. Lad os lige tage dem en gang. Og så kan jeg så bruge JDXI's egne tangenter. Det er godt nok mini-tangenter, men dem kan jeg bruge til en anden lyd. For eksempel. Og på den måde kan man altså hurtigt få et ret professionelt og vellydende keyboard setup, som ikke fylder mere end det her. Jeg har endnu et eksempel, hvor jeg så for eksempel bruger bare trommemaskinen til ren trommer. Så har jeg et elpiano. Stadigvæk JDXI, der siger noget. Og så kunne jeg bruge tangenterne til at spille bas, for eksempel. Vi skal til at runde af, og jeg vil sige tak for opmærksomheden. Tak fordi I lige kiggede forbi ProfiShoppens WebTV, og tjek vores hjemmeside ud, nu I er her. Vi har altid nogle gode tilbud, og generelt bestræber vi os altså på at finde og have Europas bedste priser. Og hvis du sådan synes, at det passer sgu ikke rigtigt, og der er nogle priser der er alt for høje, ring for guds skyld, og lad os få en lille snak. Og hvis du har nogle spørgsmål, så ved vi også indimellem om lidt om, hvad vi taler om. Så jeg slutter af lidt i samme boldgade, hvor jeg netop bruger JDXI som sådan et live instrument. Og endnu en gang bruger jeg et eksternt MIDI keyboard, bare med MIDI out. Bruger lydene fra JDXI, et elpiano lyd i det her tilfælde. Og jeg har så snydt lidt i forvejen. Jeg har ikke råd til en trommeslager og bassist, så jeg har lavet det på computeren. Men ellers så forestiller vi os, at det er sådan en live klub, vi sidder nede i bygningen i Vejle. Og der er fed stemning i kloppen, og klokken den er 2 om natten, og det er rigtig, rigtig hyggeligt. Og ja, endnu en gang, vi ses, og tak for denne gang. JDXI. Altså sådan noget suppesteg af is? Ja. Yeah. Fuck, mand. Det tager vi lige igen.